Hej og velkommen. Mit navn det er Jonas Gregersen, og jeg er projektleder og ansat ved Aprecious ApS. Denne video er en informationsvideo omkring et stykke software, vi har udviklet, som hedder Cura Cloud, som er et online planlægningsværktøj til private hjemmeplejevirksomheder. Her kan du se Cura Cloud. Jeg er selvfølgelig logget ind, og af hensyn til videoens længde vil jeg her kun fremhæve de mest benyttede funktionaliteter. Jeg er nu logget ind med mit firma, som hedder Jonas Firma. Og vi starter her, hvor at vi kan se, at vi er inde på vores borgere. Og vi kan se, at vi har 5 borgere i alt. Hvis vi går ned og kigger her, så har vi vores 5 borgere. Hvis vi ønsker at filtrere efter navn, så kan vi gå op og skrive her, og så finder den borger, vi er interesseret i at finde. Derudover så kan man herfra oprette en ny borger, og ellers kan man administrere sine eksisterende borgere. Hvis man klikker på ny borger, så skal man selvfølgelig fylde ind med information omkring den nye borger, man ønsker at oprette, og når man har oprettet borgeren, så vil den selvfølgelig fremgå herover under alle borgere. Lad os starte med at gå ind og kigge på Anders Andersen. Herinde er der en masse information omkring den enkelte borger. Vi kan se, at han hedder Anders Andersen. Han har et telefonnummer tilknyttet, som vi kan gå ind og ændre i, hvis vi har lyst til det. Derudover kan vi se hans adresse. Og så kan vi se, hvis der skulle være noget nøgleinformation. Og igen har vi mulighed for at skrive nøgle 6 og gemme. Og så kan vi så se, at for at kunne komme hjem til Anders, så skal vi benytte os af nøgle 6. Derudover så har man mulighed for at se en plejeplan og en APV. Hvis vi ønsker at rette i plejeplanen, så gør vi det på samme måde som de andre steder. Vi skriver her, der skal foretages rengøring. Vi kører ned, trykker gem, og nu kan vi se, at der skal foretages rengøring. Og derudover kan vi gå ind og rette APV og sige, at adgangsforholdene er i orden, og belysningen er i orden, og stikkontakt og ledninger er ikke i orden, og indeklima og temperatur er ikke relevant. Så går vi ned og trykker gem. Når vi så går ind og kigger på plejeplanen, så kan vi se, hvad for nogle ting der er udfyldt, og hvad for nogle ting der ikke er udfyldt. Derudover har vi mulighed for at sætte borgeren utilgængelig, hvis de nu for eksempel er blevet indlagt. Går vi ind og sætter den tilgængelig igen. Vi har også mulighed for at skrive en eventuel tilstand, hvis det er en gangbesværet borger, så skriver vi det her og gemmer det, og så bliver det selvfølgelig husket. Derudover har vi en telefonliste, hvor man kan indtaste telefonnummer på egen læge, visitationen, sygeplejersken på dag og aften, og slægtning 1 og 2, hvis man nu skulle stå ude hos borgeren og have behov for at kontakte en af de her mennesker. Udover det på borgeren kan vi se, der er 2 opgaver tilknyttet, og i alt har der været 2 check-ins. Dem vender vi tilbage til. Her kan vi se de 2 opgaver vi har. Vi har en opgave på 120 minutter, og en herovre på 10 minutter. Og den på 10 minutter, der skal Anders have noget frokost, der skal foretages noget rengøring, og noget generelt samtale. Man kan se, at det er et eftermiddagsbesøg. Der er ikke nogen note tilknyttet. Og man kan jo selvfølgelig så gå ind og deaktivere opgaven, rette i den her opgave, eller vælge den. Og hvis man skulle have behov for det, så kan man heroppe kopiere opgaven, sådan så at man får en eksakt kopi, hvis man nu bare har brug for at ændre, om det skal være et eftermiddagsbesøg til et morgenbesøg, så kan man lave en kopi af den. Hvis vi vælger herinde, så kan vi se, at Anders' opgave her, den køres på Roskilde mandag til søndag. Hvis vi nu ønsker, at den kun skal køre mandag til fredag,
Så klikker vi den af her, og nu køres den ikke længere i weekend. Derudover så har man mulighed for at administrere alle sine medarbejdere. Vi kan lige hurtigt oprette en ny. Lige nu er det kun mig, der ligger herinde. Kan se heroppe en medarbejder. Hvis vi opretter en ny, så skriver vi Kevin Hartmann, og han har telefonnummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kevin Kevin.dk. Skal vi se, den kan vi ikke bruge. Det er allerede i brug. Vi prøver at sige 22. Sådan der. Derudover så genererer vi lige et password til Kevin. Vælger en rolle, han er medarbejder. Han bor vejen nummer 1. Og det er også 4000 Roskilde. Så opretter vi Kevin, og nu kan vi se, at han ligger herovre. Og det er simpelthen den måde, du administrerer dine medarbejdere på. Hvis vi vælger den enkelte medarbejder, så kan vi gå ind og kigge og se, at i dag har jeg ikke nogen ruter tilknyttet. Derudover så har jeg i alt foretaget 60 check-ins. Og vi kan se de seneste hernede. Og et check-in er simpelthen det, vi betegner for et besøg hos en borger. Hvis vi så går over under vores ruter, det er jo her, at det hele ligesom samles. Der kan vi igen se, hvor mange ruter har vi. Hvis vi ønsker at oprette en ny rute, så gør vi det. Vi kan kalde den her rute København. Opret. Og nu har vi 2 ruter. Som vi kan se på vores Roskilde-rute, så har vi 5 opgaver mandag til fredag. Og fordi vi lige har fjernet en opgave for lørdag og søndag, så har vi kun 4 i weekenden. Og derudover har vi ingen besøg og opgaver på vores nye oprettede København-rute. Det er hurtigt og nemt at fikse. Vi kan gøre det ved at trykke sammenligne ruter, vælge de 2 ruter, vi ønsker at sammenligne, og sige mandag. Så har vi dem liggende her, og nu ønsker vi faktisk, at han skal køres herovre på København-ruten. Og når vi så går tilbage til ruter, så kan vi se, at om mandagen har vi nu et enkelt stop, og det er Hans Hansen. Og vi har et stop mindre herover. Ønsker vi derimod at flytte nogle andre opgaver over på, så går vi ind og vælger den borger, vi skal flytte opgaven fra. Sige, men det er Rita, og hun har en opgave, som vi ønsker skal køres på begge ruter. Så kan vi se heroppe, at den bliver ikke kørt på København-ruten i øjeblikket, så det klikker vi selvfølgelig på. Og vi sørger for, at hun kommer ind mandag til fredag. Og nu køres denne opgave også på ruten til København. Går vi tilbage, kan vi nu se, at vi har 2 om mandagen og 1 tirsdag til fredag. Går vi igen ind og ønsker at flytte rundt på det, så vælger vi de 2. Så nu kan vi sige mandag. Og så tager vi også lige det røde stop her og lægger over. Og nu kan man så herinde se, at vi har 3 mandagsbesøg og 3 mandagsbesøg på Roskilde-ruten. Så nu har vi simpelthen lige delt ruten op. Ønsker man at skifte i rækkefølgen på en rute, så går man selvfølgelig bare ind og så siger, at han skal faktisk køres efter ATS Webtown. Og så er det egentlig opdateret. Nu har vi de her 3 stop på. Nu skal vi se. Det kunne være, at vi skulle lave nogle flere stop på tirsdagen. Vi siger tirsdag. Sammenlign, så tager vi lige og rykker Anders over. Og han skal ligge der. Og Rita over. 2 gange Rita. Så vi starter ud sådan her ønsker vi ruten skal se. Når vi går ind og vælger den her, så kan vi jo så se, at det kommer til at blive samme rækkefølge, og vi rykker lige rundt på det endnu en gang. Nu går vi tilbage til vores ruter. Når vi har styr på og planlagt alle vores ruter, og sørget for, at det er de rigtige besøg, der kommer ud, så går vi hen i vores planlægning, og kan se, at der er endnu ikke planlagt nogen kørsel af nogen ruter den her dag. Så vi går op og vælger den 7. i 4. Vi vælger vores København-rute, der kan vi se, at vi har 4 stop. Og så vælger vi, at det er Jonas, der skal køre dem, og så trykker vi indsæt. Og nu har vi simpelthen via de her få klik tildelt en hel rute til Jonas. Og nu vil jeg så tage og vise, hvordan at en rute køres fra sin mobiltelefon.
Det gøres ved, at vi herover logger ind på vores Cura Cloud applikation. Og når vi så er logget ind, så er den i gang med at hente den rute, vi lige har tilknyttet. Og den kan vi se her. Så klikker vi ind på det første stop. Og herfra kan vi så se, hvad for nogle ting, der skal udføres. Hvor længe vi skal være her, hvad adressen er. Vi kan også se plejeplanen, og vi kan se telefonlisten. Og så ellers tjekker vi ind. Og når vi så går over på vores overblik på computeren, så kan vi faktisk se nu, at jeg lige har tjekket ind her hos Rita. Og er i gang med at udføre opgaven. Når vi så er færdige herude, så trykker vi tjek ud. Så siger vi frokost, rengøring og samtale er udført. Og det var et normalt besøg uden problemer. Og når vi udfører den her, så kan vi med samme se det på vores computer, at opgaven er afsluttet. Der er en note til besøget, og vi kan se, hvad for nogle ting vi har udført. Det var en kort præsentation af systemet. Tak fordi du så med, og hvis du er interesseret i at læse mere, så kan du gå ind på vores hjemmeside curacloud.dk, og der kan du læse meget mere om systemet og kontakte os.